musiker. Det er bassisten Niels-Henning Ørsted Pedersen, der fortæller om sin karriere. Første gang jeg skulle spille i Carnegie Hall i New York, fik jeg at vide, at det her det var min karrieres vigtigste job. Og det fik mig til at tænke, fordi hvis det var det vigtigste, så må det betyde, at der var noget, der var mindre vigtigt. Og det synes jeg egentlig er noget pjat, fordi alle job er lige vigtige. Den første bas, jeg havde, den havde faktisk kun én kvalitet. Den var så stærk, at jeg kunne sidde på den, når jeg tog toget ind til København. Ellers tror jeg ikke, den havde noget, der lignede kvaliteter. Så den næste bas, jeg skulle have, den skulle jeg ind og købe i Vingården. Det var datidens jazzmekka i København. Og det var en bassist, der hed Ole Laumann, der solgte den til mig, og jeg skulle betale 1400 kroner, kan jeg huske. Og så kom jeg der ind sammen med min bror, der havde checken med, og skulle have den her bas, og så foreslog Bent Axen, som var leder af Jazz Quintet 59 eller 60 på det tidspunkt, om ikke jeg havde lyst til at sidde ind. Og det har jeg så også tænkt over sidenhen. Dengang synes jeg, det var helt naturligt. Jeg tænkte, jeg selvfølgelig skal jeg da sidde ind. Hvorfor skulle jeg ikke sidde ind? De vil da selvfølgelig gerne spille med mig. Men når jeg tænker tilbage, så kan jeg godt se, at de har jo sikkert haft skumle planer om, at jeg skulle op og gøre sig lidt til grin, fordi jeg kunne jo ikke spille. Men på det tidspunkt var jeg jo altså kun 13, tror jeg. Måske 13-14 deromkring. Så da de senere hen ringede til mig for, at jeg skulle være assistent, når de manglede en bassist, så var det altså lidt svært, fordi jeg gik jo i skole om dagen. Og på det tidspunkt var jeg ved at tage min realeksamen, tror jeg gik i første real ude på Koksvej boarding school på det tidspunkt. Så det højeste, jeg fik lov til af mine forældre, det var at spille 3 dage om ugen. Og så de dage måtte jeg så overnatte på Hotel Savoy ude på Vesterbrogade, og så tage videre ud til skolen. Og så kom jo det gamle Montmartre i gang under ledelse af Herluf Kamp Larsen. Og det er der i begyndelsen af 60'erne. Jeg mener, det er 61-62, jeg er ikke helt sikker. Og så kom jeg derover og blev medlem af Husrytmegruppen, og vi akkompagnerede så alle de her internationale solister, der kom. Jeg tror, at Powell var den første, jeg spillede med af de internationale. Og der er sådan set en meget sjov historie. Mine forældre var en lille smule nervøs ved tanken om, at jeg skulle spille med, altså spille i Montmartre og sådan i det her farlige natteliv i København. I den her rimelig unge alder. Jeg tror, jeg har været på det her tidspunkt omkring 15. Så min mor, hun skulle lige ind og ligesom se det hele an. Så hun var inde og
overvære, jeg tror, den første aften, vi spillede. Og så var hun hen og hilse på Bart Powell, og mor taler ikke engelsk. Så jeg har sikkert hjulpet med at oversætte, for Powell, han var meget imødekommende og meget venlig. Og hilste så på min mor, og så sagde min mor bagefter, efter at kigge på ham, ham skal du ikke være bange for han har gode øjne. Og det tænkte jeg ikke over dengang andet, jeg var sådan set overhovedet ikke bange, for det er jo egentlig også en meget sjov ting. For det, i den alder, der kan man ikke forestille sig, at noget kan gå galt. Jeg kan da godt huske, at hvis jeg havde spillet et andet nummer på den her optagelse, så tror jeg nok, at jeg spiller ganske gevaldigt forkert. Men det generede mig ikke på det tidspunkt, fordi hvad kunne man forvente af mig? Også fordi jeg havde jo ikke nogen tanker om, at jeg skulle være den store musiker på det tidspunkt. Jeg tænkte bare, at det er sjovt det her. Men så har jeg sidenhen hørt om det med de gode øjne, at det er ret usædvanligt, fordi han var i virkeligheden frygtet mange steder. Han kunne være meget krakilsk. Og det var han altså ikke over for mig, og jeg har en teori. Han var jo ikke rask på det her tidspunkt, altså mentalt var han ikke rask på det tidspunkt, hvor vi spillede sammen. Og jeg havde altid fornemmelsen af, at vi var ligesom to drenge, der stod og kiggede tværs over flylet. Og når, hvis jeg spillede forkert, så kiggede jeg over på ham og sagde, det må du høre med undskyld. Og han kiggede så og smilede tilbage. Der var en eller anden form for direkte kontakt. Når jeg ser sådan noget som det her, så genoplever jeg den utrolige inspiration, det var at spille med Sonny Rollins. Det var vel nok, hvis jeg skal være ærlig, den største oplevelse på det tidspunkt i mit liv, det var at spille med ham.
Jeg kan lige så tydeligt huske, at vi startede i München, i Deutsches Museum, på den tur med Sonny Rollins. Der kan jeg huske, at det var sådan, som håret det blev blæst af, og hatten røg af. Aldrig havde jeg mødt magen til urkraft, simpelthen. Jeg husker den tur, jeg tror, det var 10 dage, som hele vejen igennem, utroligt inspirerende. Og det var primært takket være ham. Den tur var sådan set mit første møde med de, hvad skal vi sige, de store internationale megastjerner inden for jazzen. Og en anden, som jeg spillede med på samme tur, gjorde det også sammen med trommeslagerne herfra, Alan Dawson, det var Bill Evans, og jeg tror også Ali Konitz medvirkede. Lee har jeg også spillet med mange gange siden, men Bill Evans spillede jeg kun med på den her tur, og så ved en enkelt eller to lejligheder sidenhen. Men jeg husker også mødet med Bill Evans som utrolig stimulerende, fordi han repræsenterede jo en ny måde, kan man sige, at spille såkaldt jazzklavier på. Og det skal ikke at tænke tilbage på, at på den ene side møder jeg jo altså i Sonny Rollins simpelthen noget så kraftfuldt, som det er svært at beskrive. Og samtidig på den samme tur, og i øvrigt i de samme koncertsaler, den samme aften, spiller jeg med så stor en lyriker som Bill Evans. I begge tilfælde må jeg sige, at det var måske næsten for meget at være god til begge dele, vil jeg sige, hvis jeg skal kigge tilbage. Men inspirationen på længere sigt var utrolig. Thank you.
be present here med pleasure our bassisten Niels-Henning Ørsted Pedersen. Altså Dexter Gordon fik jo en stor betydning for os alle sammen i 60'erne. Fordi i modsætning til så mange andre af solisterne, så blev han her i længere perioder. Og så var han jo en meget humoristisk mand, og lærte sig dansk, og på alle måder, stor inspiration for det danske jazzliv på det tidspunkt. Ham og jeg, vi havde en sjov forståelse på den måde. Jeg var egentlig dengang meget uenig med ham om mange ting. Jeg kan huske for eksempel en af tingene, han har harceleret over, det var, at når vi spillede ballader, så ville han have, at jeg skulle spille sådan meget sikkert, jeg skulle spille meget firkantet, opfattede jeg det som. Og jeg havde jo på det tidspunkt spillet med Bill Evans, så jeg opfattede ballader som sådan noget frit, noget sådan lyrisk, og man spillede smukt. Og så en gang kan jeg huske, at vi kom en lille smule op og skændes om det. Og så sagde jeg, hvorfor skal jeg spille så firkantet, som du vil have det? Fordi folk skal kunne danse til det, sagde han. Og det var viser lidt om, hans, altså, hvor han kom fra. Og oprindeligt så blev det jo spillet, den slags musik blev spillet, hvor folk dansede. Og der havde jeg jo altså en helt anden opfattelse. Men ikke desto mindre vil jeg have lov til at sige, at det er en af de personer, jeg sætter højst fra den periode, fordi menneskeligt var han utrolig, og det var han også musikalsk. Man plejer jo at sige, at en kunstner, han behandler materialet bedst, hvis han har en vis distance til tingene, for det giver ligesom det der overblik. Og det tror jeg sådan set også i 9 ud af 10 tilfælde er rigtigt. Men Ben, han er altså undtagelsen, fordi han var midt i det, han spillede, med hud og hår, og jeg mener, han slap virkelig godt for at være det. At sige om Ben. Der er mange historier, og de er meget sjove, fordi han var en stor humorist. Han kunne historier, som jeg aldrig har hørt før. Lange og fantastisk morsomme. Men med hensyn til hans spil, så var det primært hans evne til at bære en melodi. Jeg tror aldrig, jeg har spillet med et menneske, der i den grad kunne få en melodi frem. Den eneste måde, jeg kan sammenligne ham med noget på, det må være med en rigtig god sanger, hvor man for alvor hører sammenhæng mellem tekst og melodi. Jeg vil påstå, at Ben, han kunne det samme uden ordene. Og så kunne han en anden ting. Han kunne spille sig selv
til tårer. Han kunne spille så smukt, så når han var færdig med at spille, så måtte han lige have lommetørklædet op og lige tørre en tårer af. Og så gjorde han det, fordi han spillede så klart og tydeligt. Jeg kan huske, et af de største problemer, jeg havde på det tidspunkt, det var at spille solo efter Ben. For der var ikke mere at sige. Jeg kan huske den her fornemmelse af tomhed, når han lige havde spillet den her utrolig flotte melodi. Og så skulle vi sådan se at komme videre, og så skulle først Kenny spille et solo. Og Kenny tror jeg heller ikke havde det helt godt, så han spillede måske et halvt kor, og så skulle jeg så spille lidt. Men ligesom om at tænke, lad os komme tilbage til ham, der kan. Det var virkelig den fornemmelse, og hvis jeg i dag er blevet bedre til at spille ballader, hvad jeg selv mener jeg er, så er det blandt andet på grund af Ben. Af det, der skete i 68 med ungdomsoprøret, demonstrationen mod Verdensbankens møde i København, gik hen over hovedet på mig. Hele Beatles-tiden forsvandt. Jeg synes egentlig, at det var... det er måske frækt at sige, men jeg synes faktisk, det var dårligt. Jeg synes, min umiddelbare opfattelse af Beatles-tiden var, at jeg synes ikke, det svingede. Og selvom man kan sige, at en masse unge mennesker var samlet om en form for fredsbudskab, så bekymrede det mig, at så mange var samlet og var så enige. Så der er et eller andet, som jeg altid har stridt imod. Jeg er sådan set ligeglad, om de havde flagerpar, eller om de havde smoking eller uniform. Jeg kan ikke lide det der masser af bud, har aldrig kunnet. Men ikke desto mindre, så var jeg med i en af de første fusionsgrupper herhjemme. Jeg tror, den hed Underground Railroad først. Med Ray Pitts og Alan Baczynski og Kenny Drew, Bjarne Rostvold og mig selv. Og det er egentlig meget skægt at tænke på, at vi blev faktisk tilbudt en temmelig stor kontrakt fra et eller andet, jeg mener det var et stort internationalt pladeselskab med hovedsæde i Stockholm. Men vi synes det lød så usandsynligt, så vi tænkte, at det kan ikke passe det der, fordi vi vidste jo godt, hvordan branchen hang sammen. Så det blev aldrig til noget. Samtidig var 60'erne også de år, hvor min såkaldt internationale karriere for alvor begyndte at forme sig. Så mod slutningen af 60'erne og i begyndelsen af 70'erne, tror jeg egentlig, at jeg mere eller mindre holdt op i Montmartre. Jeg tror, det var i begyndelsen af 70'erne. Og der skete så samtidig det for mig meget spændende, at jeg på afbud, eller rettere sagt som erstatning, kom til at spille en dobbeltkoncert med Oscar Peterson i Budapest i Ungarn. Og jeg spillede så to koncerter med Oscar i Budapest i 1970. Jeg tror, det var i slutningen af 1970. Og troede egentlig, at det var det. Og stor var min overraskelse, da min kone og jeg blev gift den 7. april i 71. Jeg fandt en kæmpe stor pakke uden for vores dør. Dengang boede vi i Glostrup.
Og jeg gik ud og åbnede den, og der var en helt urimelig flot gave fra Ilums bolighus. Og så stod der bare lige tillykke med dagen. Kærlig hilsen. Oscar. Dengang var han gift med Sandy. Der stod selvfølgelig Sandy og Oscar. Jeg tænkte, hvad betyder det her? Og så gik der ikke så lang tid, så fik jeg en opringning fra hans manager, Norman Grant, som spurgte, om jeg ville lave en turné med Oscar Peterson og hans trio i slutningen af 71, 6 uger i USA og 6 uger i Europa. Det synes jeg lød spændende. Det var noget nyt, og jeg var nygift, og vi havde ingen børn. Og samtidig spøgte lidt i baghovedet, at måske skulle jeg overveje at flytte til USA, eller prøve at se, hvad USA handlede om. Jeg er jo helt klart et produkt af en dansk opvækst, dermed skandinavisk. Og vi kan jo have en samfundsmodel, der giver tryghed, og det synes jeg også, vi skal have. Men for mig en tryghed kan måske også betyde, at man ikke helt klart i hvert fald observerer, at man også har et personligt ansvar. Omvendt så har den amerikanske, og dermed også den kanadiske, som Oscar repræsenterer, måske en mere hård karakter, hvor man fokuserer mere på, at hver mand er ansvarlig for sig selv og sit liv. Det er både godt og ondt i begge tilfælde, og da jeg så mener, at jeg er en blanding af begge systemer, så mener jeg naturligvis, at jeg har den bedste indfaldsvinkel. I hvert fald lærte jeg meget af hans krav til disciplin. Han kunne stille, rent ud sagt, utrolig hårde krav. Hans forventninger til, hvad man kunne, var enorme, og han sagde det meget direkte med lejlighed, at da jeg klagede over, at forventer du virkelig af mig, at jeg skal kunne de og de ting, også uden prøver, for han var ikke særlig interesseret i at prøve, så svarede han meget kontant, at ja, altså, jeg betaler dig så meget, og så forventer jeg faktisk også så meget. Det kan måske endnu klarere demonstreres af et tilfælde, hvor jeg tror, det må have været den første turné, jeg lavede med ham i 71, hvor min kone havde været med på første halvdel i USA, men så var taget hjem, mens vi rejste rundt i Europa på den anden halvdel. Og jeg var nygift og savnede min kone meget. Og så havde jeg en fridag i London, og så tænkte jeg, skidt med det, vi offrer en flyvebillet. Og så må Sofra komme til London. Hun havde aldrig været i London dengang. Hun kom også til London, og jeg kan huske, vi var nede på en klub, der hedder Ronnie Scott's, som er den største jazzklub i London. Og vi havde været ude at spise, og vi hyggede os, og vi havde det så dejligt. Så hen ad middagstid, så kommer der en mand fra Oscars organisation og siger, at jeg skulle komme tilbage til hotellet, fordi vi skulle rejse samme aften i stedet for næste dag. På grund af tog, så sagde jeg, altså, hør nu her, min kone er kommet herover, det kan jeg ikke, og så videre. Jamen det skulle jeg, der var ikke noget. Så vi måtte tage tilbage til hotellet, og så blev vi kørt i nogle biler ned til en lille lufthavn, der lå nede ved kanalen et eller andet sted, hvor man så bare lige fløj over kanalen. Det kunne de altså godt klare, selvom togen var slem. Og så måtte vi videre med tog, som jeg husker det, var det til Amsterdam. Og så langt var min kone altså med, men det var den nat, hvor vi skulle have været sammen. Og i stedet for, der sidder vi i biler og bliver kørt sydpå og tager fly og tog, og må så skilles i Amsterdam, hvor hun fløj til København, og jeg tror, jeg fløj til Hamburg.
Men der kan jeg lige tydeligt huske, at før koncerten, vi kom jo så ikke i seng om natten, der kan jeg huske før koncerten i Hamburg, der sad jeg og tænkte, det her, det er simpelthen for meget. Og da Oscar så kommer ind i vores garderobe, så siger han, eller så siger jeg, nej, hvor jeg ikke gider spille i aften. Så fik jeg simpelthen en stor balle, rent ud sagt, fordi, som han sagde, af respekt for de mennesker, der har betalt i aften, nøjagtigt det samme som dem, der betalte i forgårs, da vi spillede i London, så havde jeg simpelthen bare at yde mit bedste. De ved ikke, hvad vi har været igennem. Det eneste, de har krav på, det er at få en oplevelse. Jeg indrømmer, da han sagde det, der var jeg småsur. Men manden havde jo ret. Meget strenge disciplin, som Oscar Peterson udøvede, det var jo ikke kun, når det galt, altså med hensyn til rejser og hvad man skulle efterleve ordre uden for scenen. Det var jo selvfølgelig specielt rettet mod det, der foregik på scenen. Og det må jeg sige, at efter en lidt svær omstillingsperiode, der føler jeg virkelig, at jeg er lukreret af det. Det der, der er en enorm fornøjelse i at gå ind og spille med nogen, hvor man ved, at ligegyldigt, hvad der sker, så gør vi alle vores bedste samtidig. Det er desværre en skødesynd i mange tilfælde, at der er en vis procentdel af et orkester, som har tænkt sig at yde deres bedste, men der er også en del, der ikke har tænkt sig at gøre det. Og det synes jeg egentlig var fantastisk at opleve. Men samtidig må jeg så sige, at jo ældre man bliver, og jo længere tid man er sammen med en så dominerende person, jo klarere bliver det, at hvis man selv skal blive andet og mere end hans akkompagnatør, at så må man på et tidspunkt samle alle erfaringerne sammen, og så må man tage sig sammen til at sige det, som man skal sige, at nu har jeg fået det, jeg kan få herfra, og nu vil jeg videre i mit liv. Og det gjorde jeg så i 1986, efter at have været sammen med ham faktisk i 15 år. Og det var helt klart en meget stor beslutning, fordi det var jo i virkeligheden et økonomisk sikkerhedsnet. Men omvendt, så er det vel også den slags beslutninger, som man må tage på det tidspunkt i sit liv, fordi hvis man skal være realist, så er der kun så meget tilbage. Så hvis man vil andet, så er der faktisk ikke noget valg. Thank you.
70'erne var også de år, hvor jeg begyndte at tænke mere selvstændigt, tror jeg. Jeg vil næsten dele det op sådan, at indtil slutningen af 60'erne, der opførte jeg mig selv helt klart som bassist. Hvorimod jeg tror nok, at jeg i begyndelsen af 70'erne, og i hvert fald i midten af 70'erne, opfattede mig selv mere og mere som musiker, uafhængigt af, hvilket instrument jeg nogle gange havde valgt at spille. Og der skal det da heller ikke nægtes, at den slags tanker, de fik jo øget grobunden, fordi det økonomiske grundlag jo via mit samarbejde med Oscar Peterson var godt. Og det frigav energi til at tænke i andre baner. Samtidig var der kommet et pladeselskab her i Danmark, der hed Steeplechase, under Niels Winters ledelse, som jo for så vidt var opstået i det gamle Montmartre ved, at han havde fået lov til at prøve at optage ting og havde lært sig lidt om lyd. Og han havde en stor kærlighed til jazzmusikken. Og han besluttede så at indspille Kenny Drew og mig på en duoplade. Og der havde jeg lige lavet en radioudsendelse for Bob Ramsing, hvor han havde bedt mig om at lave danske folkeviser. Men der kan jeg huske, det var første gang, jeg tænkte over, at det er da egentlig noget underligt noget, at jeg er dansk født. Jeg er opvokset med højskolesangbogen, bogstaveligt talt, og de danske folkeviser. Og så bekymrer jeg mig alligevel mere om at prøve at spille noget, som kommer fra en helt anden kultur og med en helt anden baggrund. Så da jeg havde muligheden, så synes jeg lige pludselig, at det kunne være sjovt at indspille dem. Et af de første faste holdpunkter i mit musikalske liv af økonomisk art var radioens big band. Jeg mener, det blev oprettet i 1964. Og i starten var det så indbringende, at man sådan set kunne omtrent næsten leve af det. Det blev jo sidenhen lidt mindre, og er vel faktisk i alle årene blevet mindre og mindre. Men man lærte også meget af at være i det orkester, fordi man blev udsat for mange forskellige påvirkninger. Man blev faktisk uddannet som en form for funktionsmusiker. Man skulle tilpasse sig diverse dirigenter og spillestile, og også i virkeligheden nogle gange ting, man absolut ikke kunne lide. Men det er egentlig ikke så dårligt at prøve det, fordi der lærer man at fungere. Også sådan, at andre, som måske kan lide det, får noget ud af det, selvom du ikke selv føler dig involveret i det. Men af de ting, jeg husker bedst fra alle årene med radioens big band, der var det perioden med Thad Jones. Det var jo ikke en mand, man havde udset sig som sådan ligesom skulle prøve at lære at blive dirigent. Nej tak. Tværtimod, så var det jo en mand, der kom med mere pondus end nogen anden person, tror jeg omtrent, jeg næsten har set i den situation. Og det betød jo også alt kævl om, hvad man skulle spille og hvad man ikke skulle spille, hvad der kan være meget af i sådan et orkester, fordi alle har jo deres egne musikalske interesser og ambitioner. Det holdt op, og det forstod med bræt, da han stod foran. Og han blev altså både som dirigent og som inspirator, og måske mest af alt som sådan en samlende person med et utroligt pondus. Der blev han simpelthen manden, der for mig bragte det big band op på et helt andet niveau, end det nogensinde havde haft før.
Bevidst eller ubevidst har jeg altid haft en tendens til at søge mod ting, som kunne videreudvikle, eller som kunne interessere mig. Eller rettere sagt, min nysgerrighed har altid været stor. Da jeg havde bestemt mig for at bryde med Oscar Peterson i 1986, der havde jeg allerede faste planer om, sammen med Palle Mikkelborg og Kenneth Knudsen, at vi skulle prøve at lave noget nyt. Og det blev sådan set min base i, altså musikalske base, i en årrække. Og jeg gjorde det ikke af økonomiske årsager, fordi jeg kan sige med sikkerhed i starten, at det var bestemt ikke der, vi havde mest succes. Og vi havde jo så utrolig meget udstyr, så det var svært at få det til at hænge sammen. Men jeg gjorde det, fordi at det lydbillede, som man kunne producere på en scene via Kenneths utrolige synthesizer-lyde og fantasi, og så Palles sådan drømmeriske flydende trompet, det synes jeg var utrolig attraktivt. Det, jeg fandt mest attraktivt i sammenhængen, var, at der ikke var nogen trommer med. Det er ikke, fordi jeg har noget mod trommer. Jeg spiller ofte med trommer og gør det stadigvæk. Men der opstår en renfærdighed og en klangverden, som man ellers ikke kan få frem. Altså, hvis der er trommer med, så ligesom om, så lægger det sig på et bestemt niveau. Det betyder jo også rent volumenmæssigt, at jeg skal spille rimelig kraftigt. Hvor i den her sammenhæng, der kunne vi altså komme ned i de helt små nuancer. Og så kunne vi stadigvæk, takket være nogle præindspillede bånd, hvor vi havde en form for trommelyd med, kunne vi altså også komme op i de store dynamiske udfoldelser. Alt i alt mener jeg, det var genialt. Der er måske nogen, der har undret sig over, hvorfor jeg ikke spiller fast på Københavns Jazzfestival hvert år. Men dels har jeg spillet utrolig meget i København i 60'erne og 70'erne og i virkeligheden også i begyndelsen af 80'erne. Og dels falder det jo sammen med, at Københavns Festival ligger nøjagtigt på de tidspunkter, hvor alle de store europæiske festivaler også ligger. Og det er sådan set en stor del af min økonomi,
der er på spil der. Så der er ikke noget jantelov i, at jeg ikke har været her mere. Og jeg var der da også i 1990 i et projekt fra Ridebanen med under ledelse af Palle Mikkelborg med Dino Salucci og Marilyn Mazur. Jeg skal på Nordisk Råds vegne, og jeg gør det med glæde, overrække musikprisen for 1991 til bassisten Niels-Henning Ørsted Pedersen. Og der er sådan lidt småpenge i den. Du skal være forsigtig, og du skal tage imod det med den ære, som der ligger i det. Tillykke. Ja, jeg er jo naturligvis meget stolt og meget glad. Og ved den her slags lejlighed, der plejer man at sige tak. Jeg tror egentlig, at i dagens anledning vil jeg sige 150.000 tak. Derudover bekymrer det mig en anelse, at jeg bliver kaldt kunstner. Fordi sådan som jeg opfatter en kunstner, så er det ofte en mand, der har et kummerligt liv, og som først bliver husket, når han er død. Og jeg står i den sære situation, at jeg har et godt liv, og jeg bliver husket, og jeg lever, og jeg får oven i køben pris. Men det må vel være muligt at være kunstner alligevel. Thank you.
jeg er vendt lidt tilbage til et gammelt format, som jeg arbejdede en del med i 70'erne, nemlig guitar, trommer og bas. Og det er nok der, jeg er i øjeblikket, der mine ambitioner er. Hvis jeg skal summere op, hvad jeg indtil videre har lært i dette liv, så må det være stor respekt for individer og måske mindre interesse for form. Jeg har lært meget af menneskelige relationer på tværs af racer og nationaliteter. Man lærer faktisk, at hvis man laver noget sammen i positiv ånd, så det, at man gør det sammen, gør, at man også kan overvinde de forskelle, der ellers ville være der. Det er klart, begynder man at diskutere politik eller religion, så kan vi blive utrolig uenige. Men holder vi os til det, vi er sat derud for, nemlig at spille sammen, så kan vi nå utrolig langt. Så kunne jeg godt tænke mig at gøre op med den myte, der er omkring mit liv som musiker, som rejsende musiker, at der er mange, der siger, at når man har været de her de steder, så må man have set en masse, man må have oplevet en masse. Det har man selvfølgelig også, men man har primært oplevet, at det kræver en utrolig disciplin at retfærdiggøre 22 af døgnets timer med de 2 timer, hvor man reelt spiller. For man er der kun for at spille, og hvis de 2 timer, hvor man spiller, mislykkes, så kan de 22 andre timer være forbandet lange. Thank you.